Hej, mit navn er Kasper, og dette er en video om Higgs-bosonen, lavet af Anna, Julius, Thomas og Kasper 3. sæt. Først vil jeg lige fortælle jer om, hvilke punkter jeg vil komme ind på under denne video. Først og fremmest vil jeg snakke lidt om den teoretiske fysiker Peter W. Higgs. Så vil jeg komme ind på Higgs-bosonen, hvad det er. Så vil jeg snakke lidt om Higgs-feltet, og hvorfor det er relevant. Så vil jeg fortælle lidt om Higgs-bosonen, og hvorfor den er så vigtig i forhold til standardmodellen. Derefter vil jeg komme ind på, hvordan man vil finde Higgs-bosonen. Og til sidst vil jeg komme ind på, om man den 3. juli 2012 faktisk har fundet Higgs-bosonen, eller om man stadig bliver nødt til at lede videre. Peter W. Higgs, han blev født den 29. maj 1929. Han var i hvert fald en teoretisk fysiker, han er pensioneret nu. Han er allermest kendt for at forklare elementarpartiklernes masse, også kaldet Higgs-mekanismen. Han forudså nemlig eksistensen af en ny partikel, den såkaldte Higgs-boson, da han eksperimenterede med at forene elektromagnetisme med den svage kernekraft i en fælles elektrosvag teori i 1960'erne. Han så nemlig, at partiklerne de må være masseløse, da universet begyndte, men de må så have fået en masse ved at interagere med Higgs-feltet. Og det er det, man kalder Higgs-mekanismen, det her med, at partiklerne har interageret med Higgs-feltet og dermed fået en masse. Og det vil jeg så komme ind på her lige om lidt. Hernede ser vi den kære Peter W. Higgs opsæt. Okay, Higgs-bosonen. Som sagt, så er den muligvis stadig uopdaget. Muligvis er den lige blevet opdaget der den 3. juli 2012, hvilket jeg kommer ind på lidt senere. Higgs-bosonen kaldes også gudepartiklen. Det gør den. Muligvis fordi, at det er jo den sidste brik, der mangler i standardmodellen, for at den går op. Der er dog mange fysikere, der ikke er helt tilfreds med, at den almene befolkning kalder det gudepartiklen, fordi standardmodellen i sig selv er ikke en komplet beskrivelse af universet. Så selvom Higgs-bosonen findes, så er det altså kun et skridt nærmere at finde den her komplette teori om hele universet, men er der ikke endnu. Higgs-bosonen, det er en excitation fra Higgs-feltet. Partiklen den må have en meget, meget stor masse, men massen kendes ikke præcis. LEP har dog bestemt den nedre værdi af massen til at være 114,1 gigaelektronvolt over lysets hastighed i anden, og den øvre grænse til at være 200 gigaelektronvolt over lysets hastighed i anden. Okay, Higgs-bosonen har en masse, og den har spin og en meget, meget kort levetid, omkring 10 i minus 22 sekunder, mener man. Men den har hverken en elektrisk ladning eller en farveladning. Higgs-bosonen henfalder jo, som sagt, meget, meget hurtigt. Men hvad den henfalder til, afhænger af dens masse. Hvis massen viser sig at være mindre end eller lige med 130 gigaelektronvolt, så vil Higgs-bosonen henfalde til tau-elektroner eller fotoner. Den her slags henfald kaldes top-kvark-henfald. Hvis massen nu viser sig at være over 130 gigaelektronvolt, så vil Higgs-bosonen henfalde til W- og Z-bosoner. Heroppe er det vist på en computer, at nogle partikler stod sammen. Der skabes nogle nye partikler. De her partikler er masseløse, men reagerer med Higgs-feltet heroppe, får en masse, og der udsendes nogle Higgs-bosoner, som så begynder at henfalde. Det er det, der vi prøver at illustrere her. Higgs-feltet. Higgs-feltet det formidles af 4 kraftbærende partikler, kraftbærende Higgs-partikler. 3 af dem bliver absorberet af W- og Z-bosoner, således at de får en masse. Og det er så det, der gør, at W- og Z-bosoner har en masse. Og den 4. Higgs-boson, den kan så i princippet optræde som en helt ny partikel. Og det er så den, man ønsker at finde ved alle de her forsøg, man prøver at lave, fordi man ved, at den ikke bliver absorberet. Eller i hvert fald tror det. Partikler får masse, som sagt, ved vekselvirke med Higgs-felter. Desto større vekselvirkning, desto større masse. Og partiklers grund til, at de ligesom får en masse af de her partikler, det er fordi, at forholdet mellem energi og impuls ændres. Og det er simpelthen det, der giver dem massen. Higgs-feltet har en størrelse, men ikke nogen retning. I forhold til tyngdekraften, for eksempel, der både har en størrelse og en retning. Higgs-bosonen, som er Higgs-feltets kraftbærer, ligesom W- og Z-bosonerne er den svage kernekrafts kraftbærer.
exciteres, når en partikel vekselvirker med Higgs-feltet. Og når dette sker, mener man så, at man bør kunne finde Higgs-bosonen. Det vil jeg prøve at illustrere her. Hvis vi lige får noget at skrive med. Sådan her. Okay, det jeg tegner her, det er Higgs-feltet. Sådan der. Godt nok så. Som jeg snakkede om før, så får partikler, elementarpartikler med en masse af at vekselvirke med Higgs-feltet. Hvis vi tegner for eksempel en Z-boson her, den ryger ind i Higgs-feltet, og kommer så ud igen, stadig som en Z-boson. Men der er sket en ændring, fordi den har vekselvirket med Higgs-feltet. Herover, før Higgs-feltet, der var Z-bosonen nemlig masseløs. Men efter at have vekselvirket med Higgs-feltet, der har Z-bosonen så fået masse. Og hvordan kan det så være? Jo, det handler simpelthen om, at når Z-bosonen kommer ind her og vekselvirker med Higgs-feltet, så vil den optage, som jeg også snakkede om før, nogle af de her Higgs-bosoner, som jo er de kraftbærende partikler. Og der gælder for de her Higgs-bosoner, at de vekselvirker ligesom med hinanden, og på den måde giver Higgs-bosonerne hinanden masse. Så når Z-bosonen optager nogle af de her Higgs-partikler, så optager den altså partikler med en masse, og får derfor selv masse. Så den har altså optaget en masse af de her Higgs-partikler inde i sig. Yes. Men det er ikke alle partikler, der får den samme masse og vekselvirker på den samme måde med Higgs-feltet. For eksempel kan vi tage en foton. Den ryger også ind i Higgs-feltet og kommer ud igen på den anden side, stadig som en foton. Men er der sket nogen ændring? Herover, der har fotonen som Z-bosonen ingen masse. Men hvad er der så sket med den, efter den er gået igennem Higgs-feltet? Der er faktisk slet ikke sket noget overhovedet. Fotonen har nemlig stadig ingen masse. Og hvordan kan det så være? Det skyldes simpelthen, at Z-bosonen er en meget tung partikel. Derfor vil den vekselvirke meget stærkt med Higgs-feltet. Fotonen derimod er slet ikke nogen tung partikel overhovedet. Man er jo endda i tvivl om, det overhovedet er en partikel eller bare en bølge. Og derfor så vekselvirker den slet ikke med Higgs-feltet overhovedet. Den går nærmest bare ubemærket igennem, kan man sige. Og derfor optager den ikke nogen Higgs-bosoner, og får derfor heller ingen masse. Ja. Men Z-bosonen, den vekselvirker altså med Higgs-feltet. Og det der så også sker, det er jo så, at nogle af Higgs-bosonerne bliver altså absorberet af Z-bosonen, så den får en masse. Men nogle Higgs-bosoner vil altså også blive exciteret fra Higgs-feltet. Og det er altså de Higgs-bosoner her, som ikke bliver absorberet, som man ønsker at finde ved de forskellige forsøg, man nu laver. Det kommer jeg ind på her lige om lidt. Okay. Higgs-bosonen og standardmodellen. Standardmodellen, kort fortalt, er en kvantefeltteori, hvor det er muligt at beregne på vekselvirkning mellem elementarpartikler. Man kan sige, det er jo i standardmodellen, at alle de her partikler er, deres masse, deres ladning, hvordan de ligesom, hvad kan man sige, afhænger af hinanden. Og så er de tre ud af de 4 kræfter også med i standardmodellen. Elektromagnetisme, den svage kernekraft og den stærke kernekraft er med i standardmodellen. Og Higgs-bosonen er så den aller sidste fundamentale brik i standardmodellen, og den blev af 2 grunde inkluderet i standardmodellen i 1970, også selvom den egentlig ikke jo var opdaget endnu, og muligvis stadig ikke er det. Den blev inkluderet for simpelthen at forklare, hvorfor partikler har masse, hvilket også var det, jeg snakkede om før, det med, at elementarpartiklerne bevæger sig igennem Higgs-feltet, og ved derfor vekselvirke med Higgs-feltet og få en masse. Og dermed kan man også sige, at en partikel med meget høj masse svarer til i teorien at have en meget stærk vekselvirkning med Higgs-feltet. Den blev også inkluderet for at forklare den svage kernekraft i forhold til f.eks. den elektromagnetiske kernekraft. De kraftbærende partikler, som f.eks. W og Z-bosonen, mærker nemlig også Higgs-feltet. De er jo de svage, W og Z-bosonen er jo kraftbærere for den svage kernekraft,
Og som jeg snakkede om før, så får vi jo en masse, de optager nogle af de her Higgs-bosoner. Men fotonen, som jeg også snakkede om før, den er også en kraftbærer, men for elektromagnetismen, men den forbliver så masseløs. Og det forklarer simpelthen forskellen i rækkevidden af den elektromagnetiske kraft og den svage kernekraft. Fordi den svage kernekrafts kraftbærer får en masse af Higgsfeltet, mens den elektromagnetiske krafts kraftbærer ikke får nogen masse. Så hvis Higgs-bosonen altså bliver fundet, så vil det helt klart være et skridt fremad for fysikken, fordi den er så vigtig for standardmodellen. Men da standardmodellen i sig selv ikke er en komplet beskrivelse af universet, som jeg også sagde lidt tidligere, så vil det altså kun være et lille skridt på vejen til den her forenede teori om hele universet, man så brændende ønsker sig. Og standardmodellen er jo ikke komplet, kan man sige, blandt andet fordi den ikke engang indeholder den fjerde kraft, som jo er gravitation. Ja. Men hvordan ønsker man så at finde den her Higgs-boson? Jo, Peter W. Higgs og hans medforskere har brugt omkring 40 år på at finde Higgs-bosonen, og de leder jo muligvis stadig. For at finde Higgs-bosonen, der skulle man nemlig skabe de samme forhold, som jeg også snakkede om lidt før, der var gældende for en brøkdel af et sekund lige efter Big Bang, fordi det var der partiklerne ikke havde nogen masse endnu, og de interagerede så med Higgs-feltet, fik en masse, og en masse Higgs-bosoner blev exciteret, og det ønsker man så sker igen, så man kan finde de her exciterede Higgs-bosoner. Via LHC, der har man ført meget store mængder protoner mod hinanden med en hastighed så tæt på lysets hastighed, som man overhovedet har kunnet komme til. Og når de så har kollideret, så har der altså været en chance for, at Higgs-bosonen, at der vil blive dannet Higgs-bosoner. Ifølge Higgs vil en Higgs-boson blive dannet ved hver trillionte sammenstød. Så derfor så skal de her forsøg altså foregå rigtig mange gange og meget hurtigt, for man kan få data nok til at bevise Higgs-bosonens eksistens. Og Higgs-bosonen forsvinder jo også meget hurtigt, men den vil efterlade sig nogle af de her henfald stoffer som spor. Okay, er Higgs så blevet fundet? Tja, ved 2 uafhængige forsøg den 3. juli 2012, der har videnskabsmænd erklæret, at de har fundet tydelige spor af Higgs-partiklen, eller i hvert fald noget, der ligner den rigtig meget. Forskerne mener, at der er 99,99% chance for, at det er Higgs-bosonen, man har fundet. Men der er dog også mange, der er skeptiske og mener, at det skal bearbejdes meget mere det her, før man kan konkludere, at det overhovedet er en ny partikel, og før man kan konkludere, at det faktisk er Higgs-partiklen. Det kunne jo også være bare en ny anden partikel, som måske er vigtig, og måske egentlig ikke er særlig relevant overhovedet. Så man undersøger altså stadig det her fund videre, men man ved dog, at den her nye partikel, hvis det i hvert fald er en ny partikel, den har den rette masse, som man forventer Higgs-partiklen har. Man ved dog ikke, hvordan det er, den opfører sig under diverse situationer, og man kender derfor ikke dens rolle ude i universet, og ved derfor ikke, om det er den, der giver masse til alle andre partikler. Rolf Dieter Højer, som er direktør for CERN, han sagde også i forbindelse med det her fund her, I think we can all be proud, but it's a beginning. Så altså, man kan sige, at han ved også godt, at det her det er et muligvis rigtig stort fund, især for standardmodellen, men det er altså stadig kun et lille skridt på vejen til den her store forenede teori om hele universet. Det var alt, hvad vi havde til jer i dag. Jeg vender formodentlig snart tilbage med ny og spændende viden til jer alle sammen. Ha' det godt. Hej.